Velkommen til Football Rules. Football Rules er lavet af DAFs dommerudvalg og er en videorække om reglerne i den sport, som vi alle sammen elsker. Hej, velkommen. I dag der skal vi snakke spillerskader og hvad sker der, hvis hjelmen den ryger af. Det her det er så reglerne blandt andet 3-2-4-3-3-2 og 9-1-17 og 9-1-12 for den sags skyld også. Alle linksene de er nede i beskrivelsen af den her video. Det sker jo desværre en gang imellem, at en spiller han kommer til skade. Når det sker, så game time den bliver som sådan ikke påvirket af, at der er en, der kommer til skade. Det vil sige, hvis det er den eneste grund til, at vi stopper tiden, det er, at der er en skadet spiller, så starter tiden igen på Ready for Play. Hvis der har været incomplete pass, og der er en skadet spiller, så starter tiden på snappet. Der hvor det har en betydelse, det er på playklokken. Hvis det er en offensiv spiller, der bliver skadet, så får offense 25 sekunder efter ready for play. Og hvis det er en defensiv spiller, så får de 40 sekunder efter ready for play. Der har været nogle tilfælde, hvor man kan mistanke, en spiller, der fik en skade for at stoppe tiden eller for at undgå en delay of game straf. Som dommer er det blevet uddannet til, at filosofien er, at dommeren ikke kan vurdere, om en spiller faker eller ej. Det er op til en medic. Så selvom der er en regel om, at det kan trække en unsportsmanlike conduct, så skal det være noget ekstremt, og det skal nok være flere på hinanden gentagende fake injuries, før at man vil se en konsekvens. Hvis en spiller han er blevet skadet på et spil, og der bliver taget en injury timeout for ham, så skal han ud og sidde i minimum et spil. Og han kan ikke købes tilbage med en timeout. I modsætning til med en injury, så hvis en spillers hjelm den ryger af, så kan man godt købe ham tilbage ved at tage en timeout. Hovedreglen er, at man kan købe udstyr, men man kan ikke købe spillere. Det er sådan en lille tommelfingerregel. Hvis de spiller med bolden, hvis hjelm ryger af, så stopper spillet med det samme. Og hvis det er en spiller uden bolden, så fortsætter spillet, men spilleren han må ikke fortsætte med at spille. Angående playclock, så gælder de samme regler som for en skadet spiller. Det vil sige, hvis det er en offensiv hjelm, der ryger af, så kører vi 40 sekunders ur. Og hvis det er en defensiv spiller, så er det 25 sekunders ur. Hvis spilleren han fortsætter uden sin hjelm på, ud over den immediate action, som han har, det står beskrevet i 9-1-17, så er det en personlig fejl, en 15-yards straf. Til gengæld så er han er beskyttet, fordi han er åbenlyst ude af spil, når hans hjelm den er. Og hvis man rammer en spiller, der er åbenlyst ude af spil, så jævnfører regel 9-1-12, så er man særligt beskyttet, og det giver også en 15-yards personlig straf. Derudover så er man selvfølgelig forsvarsløs spiller, så der er, man må ikke kontakte head neck area på en spiller uden hjelm. Det var den lille korte video her for den her uge. Vi håber, at I har en rigtig, rigtig god påske. Der er masser af kampe i påsken. Og jeg håber bare, at der ikke er nogen af jer, der kommer ud for hverken skader eller hjelm, der ryger af.